står ikke på site. Eller ikke der site hedder det, men der er spawn. Der er spawn. Activating the bomb. Jeg planter under. Bomb has been planted. Der er to på rampen! Ej. Ej, de fucking spade. Hvorfor er der stadig oppe på kælde? Ja, det fyser nu. Du er sgu da ikke dum, vel? Det er fyser nu. Jeg vidste ikke, I ville gå nedenunder. Ej, de fucking spade. Mikael, det skal klippes.